Ja, men i dag så skal vi jo snakke lidt om vores Phonomatic BIS-løsning. Og helt specifikt så skal vi jo snakke om den del af Phonomatic BIS, som er vores portal. For man kan sige helt overordnet set, så er vores Phonomatic BIS-løsning jo en todelt størrelse, hvor man har en datadel, og hvor vi har en præsentationsdel. Datadelen den kører jo hele tiden i det skjulte bagved, og så er det jo meningen, at med vores Phonomatic BIS portal, at man kan tilgå og se og arbejde med data et samlet sted. Og det er Phonomatic BIS portalen, vi skal snakke om i dag. Og vi kan ikke undgå at komme til at snakke om emnerne med data og med rapporter og arkitektur og så videre, som vi også har snakket de andre gange, men vi vil prøve at holde fokus primært på portalen, men det er klart, at vi kommer rundt om de andre emner, når nu portalen den omfavner det hele. Lige inden vi går i gang, så vil jeg godt vise et lille billede her, som viser princippet, hvor vi jo har kigget på, hvordan vi samler data ind herude i helt ud til venstre her har vi nogle forskellige datakilder. Og så har vi den her BIS-data-del, hvor vi forbedrer data hele vejen igennem. Det kan I se i et andet webinar, hvordan vi gør det. Og vi har også vist et andet webinar, har vi lavet, hvor vi har snakket om vores BIS-portal, hvor vi byggede rapporter derinde, og vi har vist nogle rapporter, hvordan vi byggede dem. Det kan I også se et andet sted. Men i dag der skal vi prøve at snakke lidt mere om, hvad der ellers er muligt med portalen. Og hvordan den er tænkt, den her BIS-portal. I kan se ved siden af, der har jeg skrevet indtastningsmodul coming soon. Og det er jo selvfølgelig fordi, at det er meningen, at I skal have et sted at gå til. En portal, hvor man både kan se sine rapporter og arbejde med sine data fra samme sted, uden at skal logge ind og ud forskellige steder. Mange af de kunder, vi har, de har ansat deres egne dataeksperter, som arbejder med nogle af Microsofts produkter, og det gør de gennem PowerBI.com, som er Microsofts portal, jeg tegnede den på herop, og Power BI Desktop, som jeg viser herop. Og nogle af de spørgsmål, vi har hørt meget, det er, kan vi blive ved med at bruge det sammen med en Phonomatic BIS-løsning? Og svaret er ja. Det er tænkt sådan, at det er helt valgfrit, om man også indkøber ved Microsoft nogle services der. Og de ting, vi laver, de går fuldstændig i tråd med hånd i hånd med alt, hvad der hedder Azure og Power BI. Så når I arbejder på vores BIS-portal, så skal det faktisk forstås sådan, at det vi har hernede forneden, det er det eneste, man egentlig behøver at vide, det er, at verden slutter herhen i enden af data, og så kan man sidde og kigge på sine rapporter, og måske kommer der noget indtastningsmodul ganske snart, hvor man også kan taste nogle data ind, som kan indgå i rapporterne. Men man behøver ikke at vide mere, men i virkeligheden, så henter vi jo egentlig rapporterne op fra Power BI Workspace, som ligger her. Og det er, hvis man har Power BI-licenser, så er det ganske muligt at arbejde med dem den vej også. Så det er ikke sådan, at vi afskærer nogen fra nogle muligheder. Det er et tillæg. Det vi grunden til, at vi gør det, det er, at vi kan ikke så godt lide, at alle kunder skal forholde sig til alt det, man kan i Microsofts produkter. Fordi det kan godt virke meget overvældende at skal sætte sig ind i. Vi vil gerne lave en portal, som er forsimplet med kun det, som dækker det behov, som man har som den enkelte kunde. Og det er jo unikt afhængig af, hvem det er, der logger ind. Hvem man er som kunde, hvor man er henne af i hierarkiet, kan man sige, og hvilken rolle man har. Og derfor så er det jo ikke alle, der skal adgang til alle rapporter, måske ikke alle, der skal adgang til det indtastningsmodul, som kommer. Der kan være noget opdeling der, og det vil vi gerne gøre sådan, at BIS-portalen bliver så simpel som muligt, uden alt for mange værktøjer. Jeg tror bare, at jeg vil sende ordet videre til Claus, som vil demo lige den overordnede, som man kan se på portalen. Ja, mit navn det er Claus Nørgaard, og det er rigtigt, som Rasmus sagde, at jeg arbejder med Business Intelligence her på Phonomatic sammen med Jonas og nogle stykker andre. Og jeg vil gerne lige vise jer, hvordan vi benytter den her portal, eller hvordan vi har tænkt os, at den her portal den skal benyttes.
Og det første, vi gør selvfølgelig, det er, at når det er, at man har onboardet en kundevirksomhed, så er det, at vi har tildelt et område i portalen til kundevirksomheden og kundevirksomhedens brugere. Og det vil være sådan, at man skal aktivt gå ind og kan man sige, signe op til at blive bruger af portalen som kundevirksomhed. Og det vil være sådan, at når det er, at man første gang prøver at logge ind, så vil man ikke få direkte adgang til det workspace, hvor at rapporterne ligger hen. Vi skal først lige have en bekræftelse af, at den person, som forsøger at logge ind, han rent faktisk også skal se rapporter for den pågældende kundevirksomhed. Det kan man sige, det er en manuel proces, vi har en PT. Men som regel, så kan vi se ud fra domænenavnet på e-mail, der tigger ind, hvilket kunde det hører under. Er vi i tvivl? Det kan også være for eksempel, at man har et universitet eller en ekstern konsulentvirksomhed, som gerne vil benytte sig af de her data. Men så skal vi bare have en mailbekræftelse af en administrativ person i den pågældende kundevirksomhed. Så kan vi oprette den person som bruger, så han kan få adgang til datamodellen og de rapporter, der ligger derinde under. Eller der knytter sig til den her datamodel. Så det er den måde, vi gør det på indtil videre, sikrer, at det er de rette personer, der får adgang til de rette rapporter og rette datagrundlag. Vi benytter os af noget, der hedder kan man sige, delegeret autentifikation, og det betyder simpelthen, at vi på ingen måde på noget tidspunkt opbevare nogle af de passwords, som vi måtte indtaste på den her portal. Det er således, at I bruger jeres egen brugerkonto fra jeres egen virksomhed i hvor I sidder og logger ind med den. Og så forespørger vi Microsoft, når det er, I laver en forespørgsel om at blive autentificeret over for systemet her, så kan vi så spørge Microsoft af den bruger, der prøver at logge ind nu, den rigtige bruger. Og den proces er efter vores mening den mere sikre. Når man er tilmeldt en kundevirksomhed og et workspace her på portalen, så bliver man introduceret for den første rapport. I det tilfælde, der har vi lånt et workspace fra Energi Viborg, hvor at den første rapport, vi bliver præsenteret for, det er en pumpestationsrapport. Og det er meget, meget individuelt, hvordan man gerne vil have sat sin pumpestations eller sin rapport op på. Det, der selvfølgelig er meget relevant for en spildevandsvirksomhed, det er selvfølgelig at få et overblik over pumpestationerne, og hvordan udviklingen er, og hvordan tendenserne er, og få nogle nøgletal for pumper, for pumpestationerne, og de tilhørende udstyr og komponenter, der måtte være på den pågældende pumpestation. I det tilfælde, der har man udtrykt ønske om, at der skal være noget tabel til at starte med, og så har man hernede noget grafisk visuelt layout, som kan vise nogle tendenser, nogle kurver, eller nogle søjler over en periode. Og det her, det er, kan man sige, vi har valgt at benytte Power BI som det repræsentationsværktøj, eller det præsentationsværktøj, der skal vise dataen. Og hvis der man, kan man sige, har nogle andre ønsker om, at setup'et skal være anderledes for den pågældende rapport og pågældende side, så kan man altid, hvis der man har redigeringstilladelse, så kan man redigere rapporterne og ændre på de her visuelle elementer, så frem det måtte være det, man ønsker. Ellers har vi herover i venstre side en navigationsbar, der peger til forskellige rapporter, som man har valgt at bygge selv, eller man har valgt at tilkøbe hos Fromatic, eller man har valgt, at andre skal lave for en. Så der kan man tilgå rapporterne herover. Og som sagt, den første rapport, der bliver vist, det er den rapport, der simpelthen ligger øverst i de her hierarki herover. Og det kan vi også godt ændre på, hvis det er nødvendigt. Det kan også være, at man ønsker et dashboard med realtidsdata, så man for eksempel kan vise i et fællesområde på virksomheden, så kan det også være, at det er det, der skal præsenteres først. Stort set alle rapporter har en konfigurationsside, hvor det er, at man kan lave nogle specielle konfigurationer til rapporten,
Det kan være, at man gerne vil have et skub for en periode, man gerne vil sætte. Det kan også godt være, at man vil sætte noget omkring kvaliteten af data. Skal vi præsentere data, som er kvalitetssikret? Skal vi præsentere de rå data? Og der kommer vi til at have et webinar her i den kommende fremtid, hvor det er, at Nikolaj Gregersen, han vil komme til at fortælle lidt omkring datakvalitet og hvordan vi bruger machine learning og andre algoritmer til at, til at behandle de her data med henblik på at vise et mere retvisende billede. Men som sagt, det er et aktivt valg, som I skal tage som rapportbrugere, når det er, at I vælger rapporter fra Matic Biz, så skal I tage et aktivt valg omkring, hvad er det for en type data, I gerne vil se. Så den her konfigurationsside det vi kalder for slicer, der går på tværs af alle siderne i rapporten. Og slicerne findes også individuelt på de enkelte sider på rapporten, hvor I kan gå ind og simpelthen sætte skubbet af forskellige, eller sætte dimensionerne, for eksempel målingstyper, ved at kun se flow, ved at kun se elforbrug eller alarmer, ved at se de seneste 29 dage eller år til dato osv. Vi har lavet de her forskellige slicers, afhængig af, hvad der er behov for kunden. Herovre der har vi en slicer, der vælger område, og det er også meget forskelligt, hvordan områdeinddelingen skal være. Nogle vil gerne have nogle fysiske områder, man kan gå ud og pege på i landskabet, og andre de har nogle fiktive grupperinger, som grupperer for eksempel i det tilfælde pumpestationer i nogle kategorier eller nogle grupperinger. Så på den måde så prøver vi med, kan man sige, det vi kalder for i hvert fald, vi har sådan nogle standardrapporter, vi meget meget gerne vil tilbyde og gerne vil komme ud og præsentere, og de rapporter, de indgår, kan man sige, som en del af grundlaget for BIS-platformen. I det her tilfælde, der har vi, at vi kigger i det, der hedder testmiljøet, og det vil sige, at hver eneste kunde har tre miljøer i de her rapportmiljøer her, og der har vi en udviklingsmiljø, vi har et testmiljø, og så har vi et produktionsmiljø. Og det, vi kigger i lige nu, det er et testmiljø. Det er også derfor, I vil se, at data den ikke er opdateret til dags dato. Det gør vi kun med produktionsmiljøet, for vi har en lang cyklus, hvor det er, at den her data, den starter allerede klokken 1 om natten med at blive opdateret, og så slutter den omkring ved en 5:30 tiden om morgenen. Så det er en lang proces, der kører, og så er dataen klar ved en 6 tiden, når det er, at man triller ind. De her rapporter er jo som udgangspunkt er de jo designet til at blive vist på en desktop-computer. Den, der sidder på ved vores skrivebord. Nu prøver jeg lige at trykke F12 her. Og så kan vi se, så kommer jeg ind i... jeg kan vælge heroppe, der kan vælge en iPhone 12 for eksempel. Jeg vil gerne prøve at se, hvordan det ser ud i en iPhone 12. Og der har vi et problem her. Der har vi nemlig det problem, at vi kan stort set ikke se, hvad der står. Og jeg har mulighed for at trykke, men jeg kan faktisk ikke se, hvad der er, jeg rigtig trykker på. Jeg kan slet ikke se, hvad der står værdier. Jeg kan godt se tendensen af de her søjler, men det er ligesom det. I har mulighed for at lave rapporter, der faktisk er designet til det mobile layout. Forestil sig, at jeg godt som servicemedarbejder på en spildevandsvirksomhed godt kunne tænke mig at have nogle særlige centrale nøgletal for pumpestationer, som jeg kan blive præsenteret for ved igennem en mobil enhed. Det kunne fx være en tablet, eller det kunne være en mobiltelefon. Det er jo ret centralt, at når jeg er på farten, og jeg skal være effektiv omkring min tid, at jeg selvfølgelig kun får præsenteret det, som er nødvendigt, og hvor det er, at tilgængeligheden af de her data og indsigten, der ligger i de her rapporter, den er der, og at interaktionen med de her data og de her forskellige visuelle elementer, de er nemme. Vi skal fjerne unødige detaljer, som jeg ikke har brug for, når jeg er derude på, i marken, og så skal vi sætte fokus på det, der er det centrale. Og det som vi kan, og det som I kan med nogle forskellige værktøjer, det som Jonas vil vise nu med nogle værktøjer, er, hvordan vi så kan koble os op på dataen og så lave en mobil udgave af for eksempel en alarmanalyse eller en pumpestationsrapport, afhængig af hvad der er behov for. Og der har Jonas simpelthen noget at præsentere her. Ja, det er også lidt et kunstigt skuespil, vi laver her med, at Clausen beder mig om at skal udvikle et
en rapport, der er mobilvenlig, og at vi skal vise den i BIS-portalen. Til formålet så vil jeg så prøve at gå igennem de her platforme, der er her, så vi kan se, at det virker, altså som vi snakker om i starten, uanset hvor man gør det fra. Og til mobil layoutet, der vil jeg så bruge Power BI Desktop. Og det vil jeg jo helt naturligvis, fordi at det er for mange også teknikere, så er det et rigtig dejligt værktøj, man sidder med lidt ligesom Excel på sin egen computer. Så der vil jeg prøve at gå ind og tage en eksisterende rapport og lave den som et pænt mobil layout, og så vil vi vise, hvordan BIS-portalen den så kan præsentere det, og det kan vi så springe tilbage til Claus. Så jeg starter med at gå ind og finde en rapport, og jeg kunne sådan set godt lige ikke i Formatic BIS, men inde i vores, og det er den, jeg har her, altså af powerbi.com, der er jeg logget ind her, og jeg kan se, at jeg har noget alarmanalyse og noget ledelsesrapport. Og jeg kunne gå herind og downloade den her fra, hvis jeg ville det. Og så kunne jeg åbne den, og jeg har også selvfølgelig snydt lidt hjemmefra her. Så vi er over på vores desktop-udgave her, hvor jeg så har alarmanalysen hentet. Og for ikke at skal trætte jer med en masse byggeri af rapporter, så har jeg snydt lidt med de sidste tre faner herhenne. Så vi ikke skal sidde og se, at jeg gør det hele. Men jeg vil godt lige vise princippet alligevel for, hvordan man kunne gøre det, fordi det, Clausen beder om, det er 30-dages alarmanalyse, og sådan en har jeg så lavet her, hvor man kan vælge forskellige stationer, og så kan vi så se, hvilke data vi har på de forskellige stationer, og hvor meget varighed, hvor mange alarmer vi har på dem her, og vi kan også se, hvad det er for nogle alarmer, der har opstået flest gange, eller som har størst varighed. Så jeg sidder og bygget sådan en rapport her, så kunne jeg godt se, mit lille øje hernede, at de er skjult nu. Så kunne jeg godt prøve at vise den her rapport, og så sige, fjern det der fluid high page, og så skjuler jeg den her i den anden ende. Og nu er det så kun den her ene rapport, som jeg har lavet her, som jeg så kunne gå ind og gemme her. Så jeg gemmer lige, jeg siger, gemme sammen. Så gemmer jeg som alarmanalyse desktop. Fordi det er jo så godt nok ikke mobil layout. Men lige for at vise princippet, at nu er det den, der er synlig, og jeg har stadig en masse andre ting, som jeg egentlig ikke synes, der er relevant lige nu, i det Clausen beder mig om. Og nu har jeg så gjort det, og jeg synes jo, at alt er godt her. Så jeg går ind på home her, og så publicerer jeg den til til vores, vi har en lille workspace, som vi arbejder på her i dag, som kunne være jeres virksomhed også. Og så får vi den her alarmanalyse desktop ud at køre. Og jeg kan så åbne den her forskellige steder fra, og nu vil jeg selvfølgelig gå ind, jeg kan gå herind og opdatere siden her, og se, at nu har jeg fået en alarmanalyse desktop, og jeg kunne gå ind via powerbi.com og se den her. Og det er den eneste side, jeg kan se. Der er ikke andre sider herinde. Men der er en masse andet snask herinde, som jeg ikke gider at bruge. Alt muligt, jeg kan forvirre mig ud i her. Det vil jeg helst ikke gøre. Så jeg vil hellere gå ind og så vise, hvordan det ser ud på vores Formatic BIS-portal, hvor vi så logger ind. Og når jeg så logger ind, ja, nu havde den så gennem mit login, men så kommer jeg ind her, og nu kan jeg så se her i rapporter, at vi havde den tidligere alarmanalyse, som jeg startede med, og nu har jeg så lavet en ny en med en desktop-udgave. Og så kunne jeg så skifte over til Claus, og Claus han kunne så kigge på den og sige, men det var ikke det, jeg bad om, Jonas. Jeg ville jo gerne have en rapport i et mobil layout. Og for den her, den er hverken værre eller bedre, hvis jeg trykker F12 på den, og ser det som mobil layout, så har vi samme dårlige oplevelse med den. Så vi springer tilbage til mit layout her, og så vil jeg så bygge noget, der er mobilvenligt her, og prøve at lave en, der er god til mobil layout. Og der er jeg så snydt. Der har jeg så lavet to fine visninger her, et kort, og så nogle alarmdetaljer her. Dem prøver jeg lige at unhide her. Sådan der, og så gemmer vi en gang. Nu er der så tre faner i spil, og jeg publicerer det her igen som desktop-udgaven til vores webinar. Og replace rapporten. Og med lidt held, så skulle, altså opdater lige for en sikker skyld her, så skulle vi meget gerne have nogle flere muligheder nu. Nu havde vi ikke kun den, vi startede med.
nu havde vi også fået de her to ekstra ting, som jeg ikke skjuler længere. Og så kan jeg jo lave den her lille finte med at sige, nu vil jeg gerne lave et drill through for den der station og se alarmdetaljerne for den. Og det ser alt sammen meget godt ud. Bortset fra, at hvis jeg ser den her desktop-udgave herover, så er den stadigvæk ikke særlig mobilvenlig. Jeg har stadig en udfordring med, at det her det er ikke så godt. Det er ikke til at betjene. Det jeg gør i stedet for, det er, så går jeg i min desktop her, og så siger jeg, at nu vil jeg gerne lave den her helt mobilvenlig. Så jeg fjerner det, der ikke er mobilvenligt, og det kunne være den her side her. Og så lader de her to desktop-venlige udgaver blive, men jeg går op og tilføjer et mobil layout for begge to. Og jeg kan så tage de her eksisterende elementer og lægge ind her på mit mobil layout og bygge et mobil layout, der passer til den ene side, og så går vi over til den anden side her, og så bygger jeg et nyt mobil layout til den anden side her også. Og der skulle vi have en tilbage-knap til kortet, og vi skulle have noget oplysning om, hvad det er for en station. Og vi skal bruge noget overblik og antal og varighed på. Og jeg kan tilføje de sidste to visninger, så har vi der om ikke andet det hele. Det er ikke altid, man på mobilen gider have alle detaljerne med, så synes jeg, det er vigtigt, at man lige lærer begrænsningens kunst, og så tager det med, som er vigtigt at stå med i hånden, når man står med det på mobilen. Men nu tog jeg lige det hele med her, og så synes jeg, det er godt det her. Og så ser vi, at jeg har kun de to baner her vist. Resten herhen, de har det der lille skjult øje på her, så de er altså ikke synlige. Og så gemmer jeg den her nu. Og så gemmer jeg den som mobil her. Og så ja, det kunne være den der save. Yes. Sådan der. Så nu har vi fået en alarmanalyse mobil layout, og den er ikke inde på portalen nu, for jeg har ikke publiceret den. Så jeg forlader lige mobil layoutet igen. Så publicerer vi den så til skyen. Så her. Og inden jeg så vender over til Claus igen, så prøver vi lige at logge på og så se, at jeg har det hele, som det skal være. Jeg har mit mobil layout her på. Jeg skal lige opdatere en gang for at få de sidste med. Der kom min mobil layout, og så prøver vi at gå ind og se, om det er blevet bedre med det. Og det er det, og jeg kan se, at jeg har så lige lavet en lille fodfejl her, som jeg lige retter op på. Det er, at jeg skal selvfølgelig have den her som værende primær, så jeg gemmer igen. Og jeg opdaterer igen. Og den der gør det. Så ser vi. Når meget bedre, så starter vi med kortet. Og jeg har nu mulighed for på mit mobil layout at prøve at se her, at jeg kan lave et drill through. Og jeg kunne sige, at den der station vil jeg gerne se alarmdetaljer for, og så sprang den over til det, jeg lige har bygget. Jeg kan se, hvad det var for en station, jeg trykkede på. Jeg kan se varighed og antal. Jeg kan se, det er noget tilbagestop, der har været. Og det er en rapport, der viser 30-dages alarmer, som vi så har sammensat her. Og jeg kunne også lige vise for en god ordens skyld, at inde på app powerbi.com, jamen der ligger de rapporter, som jeg har adgang til. Der ligger også en ledelsesrapport her. Og jeg kan se, den har jeg her, og det, der er det god skik lige at starte med sådan en side her, så man de andre sider, de er skjulte. Hvis man kommer til at trykke på den, ikke lige får vist noget, nogen ikke skal se. Men på den måde, så er det, jeg har adgang til her, og nu har vi så det her alarmanalyse mobil layout. Den der alarmanalyse desktop-udgave, den bad Claus jo faktisk ikke om, så den vil jeg så lige gå ind og slette igen. Og det gør jeg simpelthen bare ved at flytte den her. Så nu deleter jeg min alarmanalyse desktop her. Delete. Sådan der. Og så ser jeg så, at den er væk. Findes ikke længere. Vi har alarmanalyse, vi har ledelsesrapporten, og så har vi så det alarmanalyse i mobile layout. Og nu mener jeg så, at for jeg har lagt den i det her workspace, som vi har adgang til, og jeg mener jo nu, at nu burde Claus så kunne logge ind og se den her rapport. Så tilbage til dig, Claus. Så nu er jeg logget ind med min servicebruger her, og jeg har et lidt begrænset billede af, hvad der er, jeg kan få lov at se her. For eksempel havde Jonas en ledelsesrapport før,
i sin dropdown, og det er fordi, at han har, kan man sige, nogle ophøjede rettigheder til at kunne se rapporter, som befinder sig, kan man sige, længere oppe i hierarkiet. Det kan være, at der er nogle økonomiske ledelsesrapporter, som er forbeholdt bestyrelse og ledelse osv., som han må se. Jeg er til gengæld ikke interesseret i at se det. Jeg er interesseret i at se det, der berører mig, og det er det her med pumpestationer og alarmer. Og her der kan vi se et billede af, at det er selvfølgelig ikke brugbart det her, men at Jonas han har været så fantastisk at lave et design, der passer til det behov jeg har, og jeg vil kunne gå ind og trykke på nogle af de her markeringer her, der er på kortet, og så kunne se den her detaljeadgang og få de her nødvendige data, som jeg har. Jeg er ikke helt tilfreds med hans design her. Jeg synes, den her hvide kant er for meget, men det kan vi altid tage på et senere tidspunkt. Det må du rette op på, Jonas. Men man kan forfine det her i en stor udstrækning, hvis man vil, at få lavet de her rapporter rigtig flotte. Nu kan man sige, at det, Jonas har brugt tid på det her, har været utroligt kort, det han har gjort på nærmest under 10 minutter. Men han har i hvert fald givet mig et værktøj nu, hvor jeg kan gå ind og kigge på på alarmdetaljer for den pågældende pumpestation, som jeg er interesseret i at kigge på. Og det kunne også godt være, at der var andre nøgletal, som jeg var interesseret i, og så ville jeg typisk henvende mig til Jonas igen, som sidder med nogle af de her kompetencer inden for data og måske det her Power BI-værktøj, som I alle sammen har hørt om. I hvert fald så er værktøjet her, platformen her, den giver mig, kan man sige, fokus på det, som jeg har behov for her i det her tilfælde. Og hvis jeg havde rettigheder til at redigere rapporten, og det kunne jeg hurtigt få, hvis jeg spurgte, så ville det være en redigerknap her, hvor jeg vil gå ind og måske ændre det her til noget andet, eller ændre på størrelsen af teksten osv. Men det er Jonas mere forstand på, end jeg har, så... Det er godt, du gør det, Jonas. Ellers så tror jeg faktisk, at det var det, Jonas. Jeg synes, vi er kommet lidt rundt om portalen og vist lidt om noget af det, man kan bruge portalen til. Jeg synes, det er vigtigt at påpege, at portalen det er jo en ongoing, never-ending udvikling. Der kommer nye funktionaliteter til løbende, og vi har nogle spændende ting i støbeskeen allerede. Jeg synes, at det bare det skal være det for nu. Vi er allerede over tid, og det beklager vi selvfølgelig. Det kan være lidt svært, når det er live. Men vi håber, at hvis der er nogen, der sidder med et eller andet spørgsmål, at man så lige vil prøve at komme med det eventuelt, så skal vi prøve at besvare det så godt vi kan, og eventuelt vise lidt, hvis der er nogen, der er interesseret i noget. Så skyd løs. Hvornår afholder I webinarer omkring datakvalitet og machine learning? Ja, men det er lige præcis, hvad vi har i sinde at gøre, fordi det er jo selvfølgelig et emne, alle er meget, meget interesseret i. Det er jo det her machine learning. Hvad kan man egentlig få maskinen til at forudsige, og hvad kan man få maskinen til at gætte, og hvordan lapper man huller i data? Og det er tanken, at det faktisk skal være vores næste webinar. Så vi håber, at I vil tune ind igen, når vi holder det. Så skal vi prøve at kigge på, hvordan vi kan forbedre og kvalitetssikre data.